dermed sætter vi Europa-rekord i fuldskab. Historier i medierne viser os ofte et billede af, hvor meget alkohol de unge indtager, og her er der ingen tvivl. De danske unge drikker for meget. Det at drikke alkohol er efterhånden blevet enormt, og alle unge ser det som noget, de skal være ved. Men hvor mange unge danskere føler sig så egentlig presset til at drikke, nu når det er blevet en norm i Danmark? En undersøgelse viser, at 45% af unge danskere har følt sig presset til at drikke mere, end de har lyst til. Derfor så er det på tide, at vi går op med den positive side af alkoholen og kigger på den negative side. Mange ser nemlig alkohol som det, der samler os i et fællesskab, og som det, vi hygger os med i weekenden. Men alkohol har også været skyld i spirituskørsel og trafikdrab. Dette kan man også kalde for et felt. Når man er i et fællesskab med specifikke regler og interesser, kaldes det et felt. Unge mennesker har ifølge Bourdieu's teori brug for et såkaldt kapital. Med hensyn til alkohol er det den sociale kapital, man snakker om, da alkohol oftest er noget, man indtager i fællesskab. Men hvordan kan det så være, at vi her i Danmark har den her høje alkoholforbrug, som vi har? En af grundene kan være, at vi som sagt har udviklet det med alkohol til en norm, og derudover så indikerer alkohol ofte også en stor begivenhed. Det er måden, som vi har indrettet vores samfund på, og de unge ser det ofte som en frihed, de kan tage sig i weekenderne, når de har brug for at komme væk fra skole. Men hvad kan vi så gøre for at mindske det her høje alkoholforbrug, som de danske unge har? En af tingene, vi kan gøre, er at sætte aldersgrænsen på alkohol op. I andre europæiske lande skal man være 18 år for at købe alkohol, hvilket vi også sagtens skal gøre herhjemme i Danmark. En anden mulighed kan være, at vi sætter priserne og afgifterne på alkohol op, i håb om, at det vil mindske de unges alkoholforbrug. I forhold til vores krop påvirker alkohol også forskellige ting. En myte siger, at alkohol bliver omdannet til fedt, hvilket dog ikke er tilfældet. Alkohol er energikilde ligesom fedt, proteiner og kulhydrater. Grunden til, at alkohol ikke er særlig smart at bruge som energikilde, er, at der går en del energi til spilde under nedbrud. Kort sagt betyder, at alkohol bremser vores forbrænding af fedt og kulhydrater i stedet for selv at blive om. Vi ved, at alkohol det er usundt for kroppen, og hvis vi begynder at drikke som ung, vil det forårsage sygdomme i en tidlig alder, hvilket vil blive meget dyrt for samfundet. Alkohols primære negative effekt er den dehydrerende virkning på kroppen. Når kroppen skal op til væske i nyrerne, skal der være et stof til stede, der kaldes AHD, hvilket alkohol er en direkte hæmmer. Dette betyder, at en aften i byen er en lang dehydrering for kroppen. Når du næste morgen vågner med hovedpine, er det et tegn på væskemangel. Alkohol nedsættes gennemsnitligt med 4-5 år for personer, der drikker for meget alkohol. Cirka 3.000 danskere dør hvert år som følge af deres alkoholforbrug. Knap 30% dør af skrumpelever. Hver dansker drikker gennemsnitligt 11,1 liter ren alkohol om året. Alkohol er skyld i 560 tilfælde af brystkræft hvert år. 95% af den alkohol, som kommer ud i kroppen, nedbrydes i leveren. De sidste 5% udskilles gennem urinen, sveden og udåndingsluften. Lisbeth, hun er lærer på Viborg Kvadratskole, og vi vil nu lave et interview med hende. I aldersgruppen 15-19 år viser undersøgelser, at kun 10,5% af unge aldrig har været påvirket af alkohol før. Hvad tror du, at det skyldes? Jamen det tror jeg skyldes, at unge mennesker drikker helt vildt. At størstedelen, 90% drikker fra de er måske 13-14 år. Og det tror jeg skyldes, at forældrene drikker meget. At det er samfundets skyld, eller det er den danske kulturs skyld. Ja. 37,9% af unge forklarer, at de ikke kan huske noget fra en aften, de har været i byen. Hvad synes du om det? Ja, det synes jeg er super skræmmende, at de ikke aner, hvad de har foretaget sig. Ja. Altså det kunne jeg aldrig selv på. Og så siger det jo også, at de har drukket rigtig meget. Rigtig mange genstande, måske 10. Over 10 genstande. Ja. Fordi samtidig så forklarer 11,3, at de føler sig presset af omgivelserne. Ja. Og hvorfor tror du, at de gør det? Jamen det tror jeg er gruppepres. Ja. Ligesom med alle mulige, der er gruppepres med alting. Gruppepres med mad, gruppepres med tøj, gruppepres med, det tror jeg, det kan vi ikke undgå. Vi kan ikke undgå at presse. Nej. Og jeg tror, det er svært for forældre at gøre noget. Jeg tror, vi kan ikke blande os i. Jeg kan ikke blande mig i, hvem mine børn er sammen med. Nej. Det er umuligt for mig at styre, hvem de er venner med. Hvis de bliver drillet, eller det kan jeg jo ikke gøre noget ved. Nej. Hvordan har du så med, at dine børn de drikker? Det har det. Jeg synes, det er ubehageligt, når de kommer hjem, og de er fulde, for eksempel. Ja. Også selvom min datter er 18 år, ikke? Det synes jeg, det er ubehageligt. Ja. Men jeg kan jo ikke, jeg tror ikke, jeg kan gøre noget. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Hvorfor synes du, det er ubehageligt? Fordi at jeg er bange for, at der skal ske noget. Også med min søn faktisk. Det er ikke kun, fordi hun er en pige.
Nej. Altså jeg er også bange for, at han er 15, at der skulle ske et eller andet, eller han skulle drikke så meget, han ikke kan huske noget. Ja. Hvor meget tror du så, de sådan drikker på? Jeg tror, de lyver med, hvad de drikker. Ja. For det gjorde jeg selv jo. Ja. Ja. Så jeg tror, hvis jeg siger til min søn, han må drikke 4 genstande, så tror jeg, han drikker, ja, det ved jeg ikke. Jeg tror, han drikker dobbelt. Ja. Så du mener faktisk ikke, at de unge nu om dagen, de er bedre end dengang du var? Jeg tror nærmest, det var værre dengang jeg var. Ja. Men samtidig så synes jeg, at vi har prøvet, eller jeg i hvert fald har prøvet, min mand, har prøvet at sige, at de ikke må drikke, de skal starte med at drikke sent. Jeg synes, vi har været sådan nogle forældre, der har sagt, det må du ikke, og så må du ikke komme med til den fest, før du er 15, og du må ikke komme med på Roskilde Festival, før du er 18, og du må ikke komme med. Altså sådan noget, hvor vi har været sådan nogen, som vores børn har haft, altså hvor vi har været stramme, hvor at det er nok mine holdninger med, at det er farligt, ikke? At man må ikke begynde at drikke så fuld, før man er 15. Ja, så unges alkoholforbrug, det bekymrer dig? Ja, det gør det. Ja. Super. Og jeres. Ja, så vil vi gerne sige tak.